Så det mener jeg, det er helt grundlæggende også at have nogle drømme for organisationen. Så er der kendskabet til DSU's organisation og kendskab til de udfordringer, som vi står overfor. Det mener jeg også er afgørende. Jeg har været aktiv i DSU siden omkring, da jeg meldte mig ind i gymnasiet, dengang Poul Nyrup var statsminister, hvor man på DSU's kurser fik minister ud og holde taler, og alle de der ting, og jeg har været aktiv lige siden. Jeg har lavet utrolig mange ting på utrolig mange planer, det skal jeg nok komme ind på, men jeg har været aktiv de sidste 2 år, jeg kender langt de fleste af de aktive i den her organisation. Det mener jeg simpelthen er afgørende for, at man kan komme ind fra dag 1 og levere en indsats, så man ikke skal til at lære alt muligt at kende, men man simpelthen ved, hvem folk er, man ved, hvem afløbsformen er rundt omkring landet, man ved alle de her ting. Og derudover, så er jeg også selv været aktiv. Jeg ved, hvad det betyder, når man hører her, at folk ikke tager telefonen på Landsforbundet, når man hører, at der bliver udsendt girokort, som koster aflønnet penge. Alle de her ting, det ved jeg, fordi jeg har faktisk selv siddet på den anden side, eller i den anden ende af røret, og skulle prøve at presse det Landsforbund. Så det mener jeg også er helt grundlæggende, at man simpelthen ved, hvad det er for nogle problemer, der er i DSU. Så det var de 3 ting, som jeg lige vil nævne hurtigt. Jeg vil beskrive nogle enkelte ting, som jeg mener er helt grundlæggende for, at DSU kan skabe en fremgang i organisationen. For det første, så skal vi have flere kampagner, de skal være større. Det er sådan, så hvis man ser på de sidste 4 år, så er der en direkte sammenhæng mellem, hvor mange medlemmer får vi i skolestarten, og hvor mange medlemmer får vi i den opgørelse, der er 1. januar. Derfor forstår jeg ikke, hvorfor man ikke satser større på den skolestart, som er. Jeg hører lidt om, at skolestarten, og det er noget traditionelt, og det er noget, man gør, fordi man skal. Det mener jeg ikke, det skal være. Vi skal ud alle steder, på alle ungdomsuddannelser. Vi skal ud og tilbyde folk det her. Det er lidt en sidehistorie, men jeg er lige blevet organdonor. Det betyder, at når jeg dør engang, så kan folk de kan komme og tage min hjerte, og lungerne er måske ikke så meget ved, fordi jeg røget så meget. Men de andre ting der, dem må de tage, når jeg er død. Og det blev jeg. Jeg har egentlig haft lyst til at være det langt, men jeg blev det, fordi jeg mødte en mand nede på gaden, som sagde, hallo skal du ikke være organdonor? Og så sagde jeg, jo, det ville jeg sgu gerne være, og så skrev jeg op og sådan noget. Han kunne også godt gå til lungerne og sådan noget, så jeg regnede med, at det hele var i orden. Men på samme måde er det jo med DSU. På samme måde er der jo masser af mennesker, som render rundt ude i landet, og som har en irritation over den regering, vi har, som har en irritation over, at der bliver sparet på deres uddannelse, som har en irritation over, at de ikke kan få nogen praktikplads, som har en irritation over alle mulige ting i det her samfund. De skal betale dobbelt så meget for at køre med tog fra Køge til København, som man skulle for 5 år siden. Alt det her, det er pisseirriterende, men folk vil gerne gøre noget. Folk vil gerne ændre samfundet og ændre den verden, vi lever i, til at gøre den mere socialdemokratisk. Og det problem, der er, det er, at folk simpelthen ikke får spørgsmål. Så min vision på det område, og min tilgangskampagne over, det er, at alle unge mennesker i Danmark skal et eller andet tidspunkt i deres liv, mens de går i skole, på ungdomsuddannelse, eller hvor det er, få spørgsmålet, få tilbud om at blive medlem af DSU. Fordi så tror jeg, at vi for alvor rykker, hvis vi kan gøre det. En anden ting, som er meget vigtigt, det er kurserne, og det er også blevet nævnt her. Men det er ikke bare kurserne, det er hele den måde, vi arbejder med viden på. Når nu at vi her i Roskilde for eksempel har en afdeling, som ved, hvordan man arrangerer forskellige ting med Shamtid, som ved, hvordan man stemmer et regnskab af, som ved, hvordan man laver en masse fede udadvendte aktiviteter, så er det ærgerligt, at der skal starte en afdeling op et andet sted, og som så skal lære det hele forfra. Så gælder det om, at vi er bedre til at snakke med hinanden, både på lokalplan, at man hele tiden kan fortælle videre, hvad er det for nogle ting, der virker, hvad er det for nogle ting, der ikke virker. Selvfølgelig er det kurserne, og det er også der, det skal foregå. Det er der, vi skal have ungdomsledkurser, det er der, vi skal have politiske kurser, hvor dem, der er lidt ældre, kan få lov at diskutere noget politik. Men det er simpelthen grundlæggende, fordi jeg synes, der er for mange steder i landet, hvor man skal opfinde det dybe tallerkener. Jeg synes især, vi så det i valgkamp, hvor der var rigtig mange byer, der lavede rigtig mange fede koncepter lokalt i afdelingerne, som aldrig desværre kom videre, så der skal være meget bedre til, vi skal fokusere meget mere på at lære hinanden, hvordan man laver ting, der fungerer og som er rigtig fede. Den sidste ting, som jeg vil komme ind på, eller en af de 2 sidste ting, det er den her, det jeg vil kalde en rygdækning til afdelingerne. Når man er afdelingsformand, og måske endda en ny afdelingsformand, så skal man have ryggen fri. Man skal ikke hele tiden tænke på, er der nu et eller andet bøvl, eller kan jeg ikke få tilsendt det, eller kan jeg ikke få ordnet det, eller kan jeg ikke få, er der nu noget med kommunen, eller sådan noget. Der skal man hele tiden sørge for alle de her mange gode afdelingsformer, vi har rundt omkring, som måske ikke er 21 og ved, hvordan man laver et regnskab, og som måske ikke er nogen, som har erfaring alle mulige steder fra, som måske ikke har gået på handelsskolen, så de ved, hvordan de afstemmer tingene, at de kan få at vide, og få hjælp direkte, og få at vide, hvad er det, jeg skal gøre, hvordan er det, jeg gør det her, og ikke bekymre sig om det hele tiden. Det hænger blandt andet sammen med mange flere lokale medarbejdere, som allerede er blevet nævnt, men det hænger også sammen med den grundlæggende service, som er på forbundet, at man også tager telefonen selvfølgelig, det siger sig selv, men også derudover, at jeg synes jo sagtens, man kunne sige, at en dag om ugen, der sidder forbundet, og så samler de op. Om aftenen, så kan folk ringe, hvis der er nogen, der har et arbejde, som der er jo for eksempel her i Køge, eller nede i Køge, hvor I har en afdeling. Der er mange, som arbejder, som måske ikke kan ringe fra 9 til 4. Og så gælder det om, at de kan ringe ind senere, samtidig med at forbundet kan sidde og samle op på alle de, hvis der er kommet nogle nye medlemmer i en afdeling, som ikke er aktiv, så kan de sidde og ringe til dem, så det hele tiden bliver ryddet op over det hele. Det sidste og vigtigste ting har jeg allerede været lidt inde på, men det er sådan, at jeg har rejst rundt i landet nu i 3 måneder, og jeg har været i rigtig mange afdelinger.
Og der er rigtig mange forskellige afdelinger, som synes, at man skal satse på forskellige ting. Nogle afdelinger vil gerne have flere penge, nogle afdelinger vil gerne have mere hjælp af en afdelingsmedarbejder, nogle afdelinger vil gerne have hjælp til noget politisk, eller vil gerne have en udholdt oplæg om EU-politik og Østaftale eller et eller andet. Men det, som er helt fælles, og som alle siger, det er, at vi vil gerne have en fredelig organisation. Vi vil gerne slippe for alt det. Vi vil gerne have en organisation, hvor vi kan være gode venner, hvor vi kan gøre tingene sammen. Det er simpelthen, som jeg ser det, et massivt krav fra DSU's afdelinger om, at nu skal vi samle den her organisation, nu skal vi sørge for, fordi vi kan ikke rykke. Alle de her ting med at have 8.200 medlemmer og få alting til at fungere, det kommer vi aldrig til, hvis ikke vi kan få samlet den her organisation. Og det mener jeg, det er helt grundlæggende nu, og Dan har allerede været inde på. Det er noget, vi havde fra Asia den anden dag, som jeg synes gik rigtig, rigtig godt, og hvor jeg synes, vi kom rigtig, rigtig langt i forhold til at kunne sige, hvordan kan vi alle sammen være med til at skabe en bedre organisation? Hvordan kan vi alle sammen være inde over det arbejde og sørge for, at tingene kommer til at blive meget, meget bedre? Så det glæder mig rigtig meget til at debattere i aften her. For at slutte her, så kan mange af jer kender mig i forvejen, så jeg behøver ikke den store introduktion, men jeg er 23 år, jeg studerer herude et par kilometer ude på en mark, hvor der ligger et universitetscenter, der studerer jeg geografi. Og så har jeg været aktiv, som sagt, i mange år. Jeg har været afdelingsformand i Holbæk, hvor jeg har været med til at starte en afdeling op i sin tid sammen med nogle unge piger, og det gik sgu rigtig sjovt, og det var rigtig fedt at lave. Jeg er også kæreste med ham i dag, så det har fungeret i hvert fald. Men det startede op dengang, og så har jeg siddet i Vestjylland sammen som formand, og jeg har været ansat til at lave skolestart i DSU. Jeg har ansat en kort periode, men jeg nåede at lave den her skolestart i 3 DSU-amter, Vestland og Storstrøm og oppe i Nordsjælland. Og så er jeg i dag selvfølgelig leder af DSU her i Region Sjælland. Og så kan jeg også sige, at jeg har undervist mange gange. Jeg har undervist i DSU igennem de seneste par år, og har haft glæden af at undervise blandt andet også på kurser og mange weekendkurser. For at slutte af, så vil jeg sige, at det er selvfølgelig rigtig spændende at høre, hvad vi forskellige har at sige. Og der er rigtig mange af os, som har mange gode visioner for DSU, og det er der sikkert også mange af de andre styrelseskandidater, og Peter har også. Men man skal også ligesom kunne stole på det. Og det mener jeg, det er helt grundlæggende. Og jeg kan prøve at fortælle jer, hvorfor I skal stole på det, jeg siger. Og det mener jeg blandt andet 3 grunde, I skal gøre. For det første, det ved I godt, her i hvert fald jer, der kommer fra regionen, så har vi de seneste 2 år haft en utrolig stor medlemsfremgang i forhold til DSU, der generelt er gået tilbage. Vi tog 100 medlemmer i skolestarten, og det arbejde, som jeg stod i spidsen for sammen med alle jer andre, det vil jeg føre videre ind i DSU's landsforbund og sørge for, at vi får rigtig mange nye medlemmer. For det andet, så sad jeg en overgang som kursusudvalgsformand. Der gik vi frem, det er faktisk beskrevet i Jacob Bjerregaards kongresberetning fra 2006, står der, at vi gik frem fra at have de der gennemsnitlige 40 deltagere til at have 80 deltagere, så det har jeg altså også 100% styr på. Og så den sidste ting, som jeg mener faktisk er det vigtigste, og det hænger også sammen med mange af jer, fordi det er noget, vi har skabt sammen, det er, at vi har samlet den her region gennem de seneste 2 år. Før der havde vi 2 amter af Vestland og Storstrøm sammen, som var gode venner, og så havde vi Roskilde Amt. Der har været mange konflikter mellem dem, men det har vi fået samlet nu, og det mener jeg også er noget, som jeg kan gøre i DSU generelt, og det skal næsten faktisk være det vigtigste af de 3 punkter, som jeg har lagt frem her. Så jeg vil sige mange tak for ordet, og så vil jeg svare på dansk spørgsmål her i løbet af spørgerunden.